to hold? I can hold these, right? Okay. She's nervous. Okay. See you tomorrow, yeah? One. Hold here, from here. Don't leave your hands. Oh my god! Bare lige køre under min røv. Den blev grøn på et tidspunkt. Jeg tror, den tog... Det kan da godt være. Hvad med den her? Optager den bare hele tiden? Ja, det tror jeg. Sådan hele turen. Helt vildt. Men kan du se, hvad jeg mener? Der er sådan en eller anden havn derovre. Ja, det kan jeg godt se. Ej. Tænk, du har fået mig til det her. Jeg ved det ikke. Jeg havde også lige glemt det. Åh, shit. Jeg er bange for, at vi falder. Ja, det gør vi ikke. Det er ikke sjovt, de siger, see you in hospital. Fuck dig. Det er bedre at see you tomorrow. Ja. Yeah. Okay. Kan du få udsigten med? Jamen, det er det, jeg vil give dig. Men den er sgu lidt tung at holde, den her. Ja. Godt her. Skal vi holde den bedre. Jeg ved ikke, om jeg kan få den med. Få lidt for billigt. Altså ikke med sidste gang, det var bare at sige, var det ikke for meget koordinering. Ja, jamen det vil jeg slet ikke kunne. Det er vildt nok sådan at se byen på der. Det er noget helt andet. Fuldstændig. Også sådan, hvis man kigger ned, og man kan kigge tilbage, men der hvor der er sådan en strand, hvor vi gik i går. Ja.